har jeg altid en video. I dag har jeg lavet så mange videoer. Men prøv lige at se på den der visning, jeg fik. Det er over 100 visninger. 51 visninger, 3, 4. Og jeg plejer ikke at få visninger på alle af dem, er der kommet. Og på nogle af dem er der kommet, på alle af dem er der kommet en kommentar, der er for Ronny af. Og det er jo bare fedt som YouTuber, at sådan noget kan ske. Og lige nu er der faktisk admin-reviews i gang. Har været i gang herinde. Jeg vil til at lukke min computer ned. Lukke og slukke. Og så er der det næste event i morgen klokken 1. Som jeg skal sidde inde i tidligere i morgen og bare blive god i. Og så er der klokken 7 i morgen aften. Så det skal jeg også blive god til i morgen. Jeg skal have noget at drikke nu. Så jeg vil bare sige godnat til jer alle sammen, der så med derude på YouTube. Det hele. Vi ses. YouTube. Vi ses.